Ja, und die Basis haben wir. Die Oberhandel.
Jeg er lige ude af svare ting i går. Går til 2A. SVAR til svare ting. SVAR til IMG. IAARD. Snabelag med. Nu må jeg lige skrive ned bag. Så får du varme af. Så får du lige en. Nu Sebastian, kæm videre i stedet for det kæft. Det gør noget ved. Der er også noget gulv, ikke? Ja.